On another freestyle. Here we go, pick it on up. F-150 in the truck, pick 'em up. That be two hoes, Lambo sluts with the lesbo sluts and the hoes in the guts. I stay up in the back and stay up on the sack. Stay up on the sack when I'm working on the track. Working on the track, I'm going for the dividends. UT 300,000 with 1,000 friends. Nigga send me on the top with the Benjamins. I'ma chop these hoes and we riding Benz with the Beamer on the 20s. Never less, nigga, look at the funny. Got the whole nigga shaking when I'm running. When I come out the top, nigga grabbing honey bunny. That be the asshole, that be the mass mode. Orker jeg bare ikke. Jeg er frisk som en havørred. Filmer. Han har det stående på mit tøj. Oh my god, de har lige stået. Okay, så gør jeg det igen. Hvor er jeg dum. Oh my god. Jeg har lige stået sådan her. Jeg vil nu gå gennem denne kost. Det startede med, at Samuel og Kim var ude og ride en kamel, ikke? Så kommer der en mand forbi og råber, se, der er en kamel med to. Så rider Samuel og Kim videre ud til en køje. Da Samuel og Kim var kommet til det spisested, hvor de skulle spise, så de kamelen. Og de gik og spiste, og de kom tilbage, hvor kamelen blev væk i andre 10 kameler. Og så siger Samuel og Kim, vi skal bare finde en kamel med to. Så går de og løfter alle hanerne på kamelerne. Og så kommer manden forbi og siger, det er jeg, der røvhullerne. Jeg har en pose. I denne pose er vand. De drøber. Vi skal ud og smide vand på nogle piger, der sidder på rammen. Vi skal lige sige noget nice. Hvad har I lavet i dag? Ikke så meget. Nej, kom, vi skal lige komme med et sjovt spørgsmål, vi kan svare noget på. Okay. Jeg arbejder utrolig hårdt. Nu skal jeg også tage sådan en bord af. Det er helt vildt hårdt. Jeg har slået utrolig meget i dag. Du har ikke lavet en skid, Javas. Jeg skal ikke kigge.